Vi mødes her i dag med Aarhus Universitet for at diskutere forskeruddannelse og uafhængighed i forskeruddannelsen. Vi har en stor udfordring. Dels bruger vi rigtig, rigtig mange midler på forskeruddannelse på Aarhus Universitet, og dels er det sådan, at Aarhus Universitet jo favner alle discipliner fra filosofen, der typisk arbejder i enrum eller i en meget lille gruppe, over til dele af sundhedsvidenskab og naturvidenskab, hvor man typisk arbejder meget, meget store grupper. Dels vil vi jo selvfølgelig gerne, og det følger jo af PhD-bekendtgørelsen, at når man er færdig med forskeruddannelsen, skal man kunne arbejde uafhængigt som forsker. Hvordan sikrer vi det på tværs af alle vores felter? Det er det, vi er i gang med at diskutere i dag. Det er en svær diskussion, hvor der er mange synspunkter, fordi vi er kulturelt så forskellige. Forskningsmodus og antal mennesker, der er involveret i forskning og forskningsfinansieringen er meget forskellige. Så vi bliver nok ikke færdige med det i dag. Men det, jeg håber, vi kan nå frem til, det er et sæt af grundprincipper, som alle fagligheder ved Aarhus Universitet kan tilslutte sig, således at vi sikrer, at alle de unge mennesker, der kommer i en forskeruddannelse her, får en reel mulighed for at uddanne sig til selvstændige, fuldborne forskere, når de er færdige med en PhD-uddannelse ved Aarhus Universitet.